Hej, Romkugle. Hej, Ida. Hvad laver du? Jeg vil lede efter nogle blå badevinger. Jeg kan desværre kun finde en gul og en grøn. Hvorfor vil du have badevinger på? Alle skal da have badevinger på, når de er badeland, Ida. Det er altså ikke helt rigtigt. Badevinger er kun til børn, der ikke kan svømme endnu. Og du kan da godt svømme. Ja, men det er jo bare for en sikkerheds skyld. Jeg tror, det er bedst, vi gemmer badevingerne til dem, der har brug for dem. Ja, det er du sikkert ret i, så. Husk badevinger, hvis du ikke kan svømme.